Hvis jeg ikke fucking... Oh my god. Nå, hej. Nu starter videoen nu, fordi ellers så bliver jeg copyright claimed. Så du er lige nødt til at sige det igen. Amerikaner kom bagfra. Amerikaner kommer bagfra. Amerikaner død. Amerikaner kunne ikke finde ud af at komme bagfra. Amerikaner er meget snottet. Amerikaner streg. Nej! Jamen for helvede. Vi har heller ikke nogen tank nærmest, har vi det? Nej, han rusher sådan lidt ind. Amerikaner streg går på front. Amerikaner streg ser en robot. Det er ikke fint. Nice buff. Nice sygt det der. Heal mig! Oh my god. Amerikaner streg. Du kan altid bytte i halvlejen jo. Jeg er silver 3 nu, fordi vi tabte de games sidst der. Jeg var silver 1 før. Ja. Okay. Brother style. Så skal man nærmest have Sparrow skinnet på. Jeg har det der Daitengu. Ja, vi ligner meget hinanden. Overhovedet ikke. Det er et fedt legendary skin det her. I craft my own arrows, each one a meditation. Have fun, sweeties. Kill yourself. Agree. Thank you. I'm thinking about it every day. Yo! Mig bare GG. Jeg tror ikke rigtig, de ved, hvad det er, de skal fokus. Det var et lort ud fra min side af. Nice. Jeg one-tappede ham bare lige i krydderen. Kommer en bagfra. Under. Jeg rammer ikke nogen. GG. Nice. Nå, jeg døde, så GG. Hey. God starterunde for brødrene. Bravo style. Brother style. Bravo style. Du fik 13 kills og 0 døde. Okay. Jeg fik 3 kills og 2 døde. Nej, det er faktisk Tracer Winston. Hvad med så med May? Hun har robotten der, jo. Ja.
Altså, der er jo Reaper og Widow. Shit, nogle one-taps jeg laver, mand. Altså, vi har jo ikke noget team. Nej, har vi lige akkurat ikke. God dang it. Altså, det er på hvad mappet er nu, fordi jeg kan godt spille Widow, men det er et Widow map. Jeg kan ikke huske, hvad der kommer. Jo, det er et Widow map, det her. Jeg er nødt til at spille Widow. Klarer du den som Reaper? Ja. Problemet er bare, at jeg får ikke noget hjælp af healersne. Nej. Jeg skulle til at sige Sombra også, men det var bare ikke sjovt. Det er lige før jeg overvejer at tage bag den der Widowmaker der, og så bare prøve at se, om jeg kan bolde hende. Det er sådan nøjere, når man bare kan høre en Widowmaker komme gående. Tag Widow, Ryan. Tag Widow. Gør du mig en stor hjælp. Og hele holdet, faktisk. Nice, sygt det der. Okay, jeg Widow det for i hvert fald hårdt lige nu. GG. Jeg fik lige det sidste. Jeg fik Sombra lige i sidste ende. GG, well played. Sygt det der. Hey yo! Awa, awa. Hvordan får jeg play of the game der? Jeg rammer ingenting! Nå, ja, så du det der? Jeg hopper sådan til siden, og så one-tapper jeg krydderen på hende.